sådan helt... Oh shit, man! That's Denmark for you! Ja. Are you scared? Ja, sådan er det ikke? Jo. Jeg ville bare lige filme, så jeg kunne vise Mads også, så det er bare Danmark, det her. Men jeg ved ikke, om han kan se regn. Nej, det regner bare. Ja, men det kan godt være, at vi skal lukke døren, eller hvad? Jamen, jeg kender det ude. Jeg ved ikke, hvad der er ude. Ej. Jeg kan godt lide, at jeg bare flytter mig, så det er dig, der må klare. Jeg filmer lige på video, hvor Eggelsen træder kæft. Ej, det er sindssygt. Lav lige en lille video. Der er kommet sko på, ikke? Så Jacob. Hvad er det her? Det er, hvad hedder det, I love the smell of napalm in the morning. Ja. Der er ikke noget bedre end lugten, eller duften af napalm efter en god regn. Nå, men det er godt, vi er indenfor det. Det er, man skal have nok ud. Jeg vil bare lige tjekke. Nej, det er ikke noget, man ser på fjernsynet. Jeg har ikke ved det en gang. Ja, det var altså lige du kunne svare. Nej, det er løgn, mand. Jeg vil ikke gå ud for Lotte. Så er der også noget med. Ej, jeg skal jo ud, så. Ja, det er. Jamen, jeg så Lotte, hun løb ud i hvert fald. Så? Ja, det ved jeg ikke. Så er det ramt, eller hvad? Ja!